Hey Nina, og i dag vil jeg snakke lidt om en sønderjysk rams. I Danmark er der jo en rams, som vi alle kender. Røg med fløje. Det er noget, som vi siger til, når der kommer igen fra et andet land, så plejer vi at sige, røg med fløje, når de spørger om, er det ikke noget, du kan jo dansk? Så siger vi røg med fløje, fordi at det er en ting, som lyder sjov, når andre prøver at sige det. I Sønderjylland, så har vi en, der hedder er u og ø i å. Det er en ramme, vi plejer at sige, fordi at den har kun vokaler i, og alligevel kan man godt forstå den. Men hvis man ikke kommer fra Sønderjylland, så kan det godt lyde som noget værre navn. Er u og ø i å betyder, jeg er ude på øen i åen. Det er en sætning, man så kan sige, det er ikke noget, der kommer til at ske højst sandsynligt, fordi hvem kender en å, hvor der er en ø. Men det er noget, som vi synes, det er sjovt at sige til folk, som ikke kender til sønderjysk. Det var min sønderjysk lektion for i dag. Moin.